Hej, velkommen til denne video. I dag skal vi spille lidt fodbold, og man skal ramme med 3 denter. Først rammer træet, den skal skyde røv på den anden. Ja, hej. Nu er det Mads' tur. Langt forbi. Så er det Mikkels tur. Ja! Og han ramte. Så kommer det første røvskud. Og den sad. Nu er det Mikkels tur i den nye runde. Og han ramte. Så er det Mads' tur. Nej! Så er det røvskud til dig, Mads. Så er der røvspark igen. Den sad, mand. Hej, tak fordi I tog med, og subscribe, like, hvis I vil se mere. Hej, hej.